Jeg hedder Frederik Sørensen. Jeg spiller bordtennis i Vium Sorgenfri Bordtennisklub, og jeg går i 1. A på Vium Gymnasium. Og min studieretning er fysik B, matematik A. Normalt der træner jeg 4 gange om ugen, sammen med en masse andre ambitiøse bordtennisspillere. Jeg valgte at gå på Vium Gymnasium, da det ligger lige ved siden af Viumhallen, hvor jeg træner normalt. Men også fordi, at jeg ved, at gymnasiet har et godt hold, så jeg vil føle mig tryg ved at vælge Vium. Jeg har gjort brug af Team Danmark-ordningen ved blandt andet at få udskydt nogle af mine skriftlige afleveringer. Blandt andet havde jeg en opgave, som skulle have været afleveret om mandagen, men da min stævne lå lørdag og søndag lige inden, så bad jeg om at aflevere den i stedet om torsdagen, så jeg lige havde 2 ekstra dage til at skrive den færdig tirsdag og onsdag. Du skal vælge at blive Team Danmark-elev, fordi at du spiller sport på et rigtig højt plan, og du gerne vil have, at gymnasiet tager hensyn til, at du både kan få en fed gymnasietid, men samtidig dyrke din sport ved siden af, uden at skulle stresse over det.